Ja, selvom Andreas Mogensen han i overvis altså har knoklet i døgndrift for denne her astronautdrøm, så er der alligevel blevet plads til kærligheden. For Andreas Mogensen han er på tredje år gift med Cecilie Beyer, og sammen har de fået lille Emily på snart 2 år. Og når Andreas ikke er på farten, ja, så bor de sammen i Køln i Tyskland. Og det er meget smart, fordi det er også der, hvor ESAs hovedkvarter ligger. Cecilie, velkommen. Det har været nogle heftige dage, ikke? Meget heftige. Opsendelse onsdag, docking med rumstationen i går. Hvordan har du det lige nu? Så nu er jeg glad for at være tilbage og få det sådan lidt på afstand. Der er foregået så mange ting. Vi har haft et meget hårdt pakket program i tiden i Kazakhstan. Der er så mange forskellige følelser, der er gået igennem mig. Jeg har været lykkelig over, at han endelig har opnået det, han har arbejdet sig frem imod. Jeg har selvfølgelig været ked af det, fordi jeg kender til risiciene ved at skulle fyres op med en raket. Og skulle sige farvel til ham, så altså, det har bare været... Hvor meget fyldte det, da du stod der og skulle se raketten flyve afsted? Det fyldte meget, men det var også på en eller anden måde smukt. Det lyder meget mærkeligt, når man taler om raket, men altså, der var så mange følelser på det tidspunkt, og ja, jeg var selvfølgelig bare så glad for, at han endelig havde opnået det. Nu skal vi jo alle sammen her, og danskerne, dem skal jo opleve og høre fra Andreas fra rumstationen her lige om lidt. Du talte jo faktisk med ham allerede i går. Ja. Hvordan var det? Jamen altså, på en eller anden måde blev jeg ret rørt, både fordi han som noget af det første sendte en hilsen ned til mig og til Emily. Ja. Og så bare et par timer efter, han var kommet derop, ringede han hjem. Og det var som om, at det bare var en helt almindelig rejse, han lige var på. Så på en eller anden måde blev jeg meget rørt over, at han tænkte på mig. Ja. Og altså, der måtte have foregået så meget deroppe, ikke? Og at han har set frem til det så lang tid. Men han stadigvæk gav sig tid til at tænke på os derhjemme. Det blev jeg meget rørt over. Hvad kunne du fortælle ham? Eller og hvad fortalte han deroppe fra? Altså, jeg havde jo bare mine oplevelser med hele det, alt det, vi har lavet i Kazakhstan, ikke? Og 1 million spørgsmål havde jeg selvfølgelig til ham. Men bare, hvordan var det? Og det må også have været fantastisk at komme ud af den af Soyuz-kapslen efter 51 timer. Ja. Så man forstår godt, at Lisa spurgte, hvordan hans ben havde det, efter, ja, efter de kom ud. Ja. Man tænker jo lidt, altså, hvordan er der overhovedet blevet plads til familie og kærlighed i den der sådan ret fokuserede liv, som Andreas han lever? Jamen altså... Du kan starte med at fortælle, hvordan I mødtes. Jamen, det var jo så også lidt af en tilfældighed, og han boede i Vestafrika på det tidspunkt. Vores møder kendte hinanden, og derigennem fik vi kontakt, så han ringede til mig en dag, og så gik vi ud, og vi havde det sjovt sammen, og fortsatte med at ses, men som sagt, allerede fra begyndelsen i vores forhold, har vi været vant til lange distancer, og meget, meget tid væk fra hinanden. Ja. Så jeg er efterhånden blevet vant til det. Jeg ved jo fra mor Lisa, at han, da han havde mødt dig, så sagde han, nu skal jeg jo ned til Kongo og sige op, fordi nu skal jeg jo hjem. Til Cecilie. Ja, så jeg må have betydet et eller andet. Ja, det er da helt tydeligt. Ja. Nå, men det, og det er vel også sådan meget, altså så tager han en beslutning, og så er det det, han gør. Ja, åbenbart. Altså jeg ved jo ikke noget om, ja. Åbenbart. Ja. Altså. Jeg tænker jo lidt, der er jo ingen tvivl om, at det at være astronaut, det kræver sin mand. Ja. Men jeg tænker vel også, at det kræver sin kvinde at være kone til en astronaut. Altså, det er da helt sikkert svært. Det er jo, især op til missionen har jeg jo ikke set ham særlig meget, og han er altid væk. Men altså, jeg er så privilegeret, at jeg kan gå hjemme med Emily, og vi har derfor kunne rejse med ham rundt i verden, og på den måde være mere sammen med ham, end vi ellers ville have haft det. Fordi forrige år var han måske hjemme 6 uger ud af et helt år. Ja. Så vi har så kunne følge ham på hans rejser, og det har så også været en stor oplevelse i sig selv. Ja, fordi man tænker på, hvordan er det? Altså, det er jo helt klart, at der er masser af fantastiske oplevelser, jo også for jer alle sammen i virkeligheden i sådan et projekt. Men der er vel også nogle ting, man går glip af? Helt sikkert. Altså, han har jo gået glip af meget i Emilys opvækst. Vi går glip af meget sammen. Men altså, man må bare acceptere situationen, som den er, og så må man prøve måske at vende de mindre positive sider til noget. Noget godt, altså, så har vi kunne rejse med ham rundt og se verden. Ja.
Hvad betyder det for dig, at Andreas han har nået det her mål? Jeg er meget, meget stolt over ham. Jeg synes, det er helt fantastisk. Personligt kender jeg ikke andre mennesker, der har haft så store drømme og har fulgt dem og kan nu sige, at de har udlevet dem og opfyldt de drømme. Så på den, ja, jeg er meget stolt over ham. Hvad tror du er årsagen til, at det netop var ham, der lykkedes? Igen, det stof, han har gjort af. Han har en utrolig målrettethed, og han er meget arbejdsom. Det har krævet, jeg ved ikke, hvor meget hårdt arbejde at nå hertil. Men også bare, ja, at han er målrettet. Ja. Altså, jeg tænker, der er mange, der vil have det sådan, at hvis man selv var i den situation har opnået det der, så vil man selv gå rundt og synes, man var sådan lidt cool. Altså, hey, jeg er astronaut. Hvordan har han det med det? Nu er det svært at sige, at han har begge ben på jorden, men ja. det har han altid haft. Og det er også en af de karaktertræk, jeg rigtig godt kan lide ved ham, fordi der er alt det her, og der er al den her opmærksomhed omkring ham. Men han er altid ydmyg, og han er altid meget sympatisk. Og altså, ja. Det er jeg også stolt over, at han har bevaret det. Og selvom man kan sige, at der ikke har været tonsvis af tid sammen med jeres datter Emily for Andreas' vedkommende, så ved jeg, at et af hendes første ord i hvert fald, var han særlig glad for. Ja, altså nu lyder det måske som om, at vi altid taler om rummet og er en meget mærkelig familie, men det gør vi ikke. Men en af hendes første ord var måne, og ja, det var han meget stolt over. Ja, vi kunne skype med ham, og hun så sagde måne. Ja. Det gjorde ham rigtig glad. Han kommer jo hjem om en uges tid. Hvad glæder du dig allermest til, når han kommer hjem? Ja, altså, jeg tror, missionen fortsætter på den måde, at han skal igennem en masse undersøgelser, der er en masse PR. Men altså, jeg håber da i den nære fremtid, at vi måske kunne prøve at få i hvert fald se mere til hinanden, og måske nogenlunde normalt familieliv, må vi se. Vi håber, det går sådan for jer. Tusind tak.